Hvorfor tog du ikke cykel? Du ved jo godt, hvad de tænker om dig, ikke? Og hvad så, når du skal igen? Det skal nok blive kønssyn. Har du overvejet... Sådan her. Nej. Den er kold i dag. Så det er simpelthen ikke godt nok, det jeg gør. Du kørte virkelig langsomt. Det er mig, der kørte, og jeg kørte fint. Vi kender alle til problemer i parforholdet. Jeg kan godt finde vej. Nu skændes de igen. Det går bare ikke. Jeg næsten... Børn opfatter mere, end vi tror. Jeg ved, hvornår de stopper. Kan vi tage den på et andet tidspunkt? Også helt små ting. Jeg kan bare mærke, at jeg kører næste gang. Okay? Jeg skal bare lige Fint, sige. fint. Du kører næste gang. Det gider jeg. Jeg kører næste gang. Tak for det. Jeg er helt altså, jeg forstår ikke det der går så meget op i telefon og... Så når man nu kan nyde hinandens selskab. Jeg tænker på, et år, så kommer jeg tilbage igen. Så 2 minutter,